Hej alle sammen, mit navn er Pøller, og velkommen til en ny episode af Brøndshøj. Og i dag har vi fået en gæst, og hans navn er Bjørni. Kom herhen, Bjørni. Hej Bjørni, det er noget med, at du har fået en skade i dit ene øje. Fordi der er kommet en skade. Ja. Kan du fortælle lidt om den skade? Jeg faldt på min cykel. Nej da, det lyder slemt. Det må du hellere tage godt af. Jeg siger farvel nu. Farvel. Så går jeg hjem nu.